I dag skal vi blive stinkende rige i Minecraft. Vi skal rent faktisk bygge nogle miner, som kan generere masser monies. Og det bliver super sjovt. Hvis du også tænker, at du gerne vil være rig i Minecraft, så kan du jo lige like den her video, fordi så ved jeg, at der er rigtig mange, der gerne vil være rig i Minecraft. Men lad os springe ud i det. Lad os se, hvad det er for noget. Lad os komme i gang, venner. Skal du have mandigt merch som solbriller, hoodier, t-shirts, bøger, musemåtte eller plakater, så besøg dig mandighjel.shop. Så det er den verden, vi spawner i her. Og så det er vores farmområde, det her. Jeg synes, der er et eller andet med den måde, jeg ser spillet på. Prøv at se, hvordan det hele hopper sådan. Vi kan prøve at ændre sådan, hvordan vi ser tingene. Måske 55, jeg kan ikke huske, hvad der er normalt her. Ja, måske det er lidt bedre. Måske det er lidt bedre. Lad os prøve at se her. XP indikerer mængden af materialer, jeg har. Okay, jeg har ikke noget XP, så jeg har ikke nogen materialer. Lad os prøve at se her. 20 peps for 3 pep. Kan jeg købe den? Nej, den kan jeg ikke købe. Okay, men det er noget med, at vi kan bygge nogle forskellige ting. Lad os prøve at se her. Buy a key for 24.000 peps. Klik. Så nu har vi nogle rødbeder. Vi er level 2, og vi har 2 keys. Vi skal lige finde ud af, hvordan vi gør det her. Lad os se. Next level 2 keys. Hvad hvis jeg trykker her? Ej, det hjælper ikke så meget. Men det er rødbederne herovre, ikke? Lad os prøve at plante nogle af dem her og se, hvordan det fungerer. Men det er noget med, at vi kan lave nogle forskellige farme herovre. Jeg ved ikke, er det skal man sådan der, eller... Hvor skal vi hen, du, som Hugo vil sige? Okay, jeg var lige nødt til at starte spillet forfra, for der står her i informationsbogen, at vi skal trykke på main-knappen, som genererer point til os og accelererer vores proces. Så jeg tror, hvis vi trykker den her, så kan vi rent faktisk blive level 20. Sådan der. Det forstod jeg ikke helt, at det var det, der blev ment. Det betyder nu, at vi har købt den første. Lad os prøve at se, hvor er den henne? Så nu skulle vi have købt et område, som rent faktisk kan generere noget til os. Lad os lige se, hvor er det henne? Det er herovre, venner. Lad os lige se en gang. Så den der, den står og arbejder for os, ikke også? Ja, yeah. Så den der, den kan... nu har vi rent faktisk 9! Oh my god! Men det vi så kan, det er, at vi kan klikke helt vildt herinde og blive stinkende rige. Nu har vi faktisk 12 levels, og det er det, vi bliver stinkende rige på, åbenbart, de her levels. Damn! Så hvad skal vi bruge? Lad os prøve at se. Hvis vi får 20, perhaps mere, så kan vi opgradere igen, ser det ud til. Nice! Så nu er den her opgraderet igen, og nu burde det gå endnu hurtigere. Okay, men lad os lige spamklikke den her. Sådan her. Det er tosset der. Men nu spamklikker jeg lige sådan, så jeg har... Nu har vi 40 levels, ikke? Så nu kan vi opgradere den her 2 gange. Og så lad os gå ud og kigge til den bagefter. Sådan. Så nu burde vi altså få pænt meget... Ja, der fik vi allerede 12 levels der. Damn, venner. Prøv lige at se, hvor stinkende ribe bliver. Nå, så har vi købt... Vi har købt 3 af dem her nu. Nå, jeg troede, man opgraderede dem, men nu... Vi har faktisk købt 4 af dem, for at være helt ærlig. Vi har købt 4 af dem. Okay. Vi har faktisk allerede 36 levels, venner. 48! Lad os købe 2 mere. Kan vi købe flere? Ja, det kan vi godt. Sådan, lad os nu vil købe nogle flere. Det næste, vi skal købe, det er den her. Måske? Eller skal vi spare op til noget helt andet? Jeg ved ikke. Den her, den giver 6 peps hver 5. sekund. Det er også en chat, må man sige. Og hvad for nogle... Next level 2 keys. Hvis vi får 24.000 peps, så kan vi altså få en nøgle. Hvad hvis vi fylder dem alle sammen ud med dem her? Jeg ved ikke, om vi kan slette dem igen. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Nu prøver vi bare at købe så mange, vi overhovedet kan af dem her. Maximum build generator, så nu kan vi ikke få flere af dem her. Oh my god, vi har bygget mange af dem her. Prøv at se. Og den står bare og genererer masser af monies til os hernede. Vi har 114, mand! 114 nu, venner! Okay. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal... Lige snart vi får råd, skal vi købe den her, fordi så kan vi rent faktisk få 200 peps. Så nu har vi købt en af dem. Spørgsmålet er, om vi bare opgraderer dem nu. Gør vi det? Eller har vi købt en ny... Vi har købt en ny herovre, venner. Prøv at se. Den her, det er vores nye ting, vi har købt. Er den så bedre? Den har så flere af dem. Very, very nice. Men det, vi går efter, det er jo, at vi skal jo være stinkende rige herinde. Vi skal jo have latterlig mange ting. Spørgsmålet er, hvad er godt at gå efter? Den der giver 20 hver 5. sekund. Det er rimelig meget. Den koster også 1.500.
Så har vi nogen til 16.000, 2600. Damn. Damn. Men for god ordens skyld, vi kan godt lige prøve at lade den stå. Og så samle for eksempel 2600, eller måske, ja, eller måske 25, eller måske 1500 af de her. Og så se, hvor hurtigt vi så tjener ting. Lad os lige prøve at give en øjeblik. Så vi har faktisk næsten 2600 nu. Men mens jeg sad og ventede, så regnede jeg faktisk ud, at hvis vi bruger 2600 peps på den her, så får vi 50 ekstra peps per femte sekund. Men hvis vi køber for 2600 af dem her, så burde vi faktisk få 2 peps mere per sekund, end hvis vi købte den her. Så jeg tror godt, det kan betale sig at opgradere den her først. Nu giver vi den her max gas til at starte med. Dammit, hvorfor regner vi ikke det ud med det samme? Så, men nu har vi bygget så mange, vi overhovedet kan af dem her. Og der kom vi jo slet ikke i mål med det, kan man jo sige. Så samlet set, der endte vi jo faktisk med mindre per sekund, end hvis vi bare havde punget ud herover. Mhm. Men for god ordens skyld, lad os da se vores farm herovre. Nu har vi rent faktisk fyldt dem ud. Og ja, det er jo ikke fordi, vi føler, at det går så meget hurtigere. Det kunne godt være, at selvom at vi teknisk set ville få mere, hvis vi kunne bygge for 2600 af dem, så skulle vi nok have købt den her. Se i bagspejlet. Venner, vi har nu, så vi kan købe en af dem her, og nu har jeg på fornemmeren, at nu kommer vi altså til at tjene kassen. Skal vi lige se, hvor vores nye farm den rent faktisk er henne? Hvor er den? Er den herovre et sted? Eller gemmer den sig rent faktisk her? Det er en af de lille herovre. Ja, så altså, jeg kan da godt se, at det går da lidt hurtigere. Så det er en af dem her, vi har købt. Der er jo selvfølgelig indbygget stor vandhane her, som lige ryger ned på de her. Og der står godt nok, det er en rød bede, men i og med, der står pep, så går jeg ud fra, at det er peberfrugter, altså peppers. Jeg går ud fra, at det er det, man handler med her, når man er landmand. Så kommer man over til sin anden landmands nabo og siger, kan jeg købe en gris for 13 peberfrugter? Og siger, nej, det må være sindssygt. Jeg ved ikke, om det er sådan, det fungerer. Lad os købe en af dem her. Lad os se, hvordan den ser ud. Den giver os lige 6 ekstra peppers. Ved du hvad, vi har faktisk næsten råd til en mere, så lad os lige stå et splitsekund mere her, ikke? Lad os lige stå, indtil vi kan købe en mere. Og så går vi ud og kigger på den her, fordi jeg er sikker på, at det bliver også en meget, meget interessant oplevelse. Det er rent faktisk nogle mørkeblå stakater. Ikke stakater, men det er nogle mørkeblå flag, vi har herover. Prøv at se. Det er meget spændende, hvor mange af de her, sådan, der er derude. Lad os prøve at se. Så vi har nogle rosenbuske. Ja, og så har vi en masse dejlige af dem her. Man skulle tro, man kunne få nogen ude i og farme dem her lidt hurtigere til os. Men lad os lige prøve at se en gang. Fordi der er jo noget med, at vi kan opgradere hele det her område. Vel at mærke, vi skal bruge 2 nøgler, og hver nøgle ser ud til at koste 24.000 peberfrugter. Det vil sige, at vi skal jo altså bruge, 48.000 peberfrugter, før at vi har råd til 2 nøgler. Han siger her med, next level 2 keys. Det må da være sindssygt. Og den her, kan vi spamklikke den her? Men altså, det er jo ikke, fordi det er noget at råbe hurra for det her, vel? Vi har godt nok 1000 lige nu, men alligevel, altså, det kommer da til at tage lang tid, det her. Jeg kan da nu også spise frokost en 3, 4, 5, 6 gange. Det er da helt hundrede. Hvis vi virkelig skal tjene nogle ting, så skal vi jo op og have fat i nogle af de her baser, ikke? 16.000 peppers. Der får vi 200 hver tredje sekund. Okay, så det begynder at blive interessant heroppe nu. Men der er jo altså også lang vej deroppe, må man sige. Der er jo altså lang vej. Jamen altså, jeg er gammel at lade mig friste her, men alligevel, så kunne jeg også godt tænke på dem herovre. Altså, så vi skal bare lige have lidt mere. Jeg tænker, at få 200 hver tredje sekund, det er altså ret vildt. Det er ret vildt, må jeg sige. Nu tager vi den her, ikke? Den koster 5.000 smacker, så lad os lige prøve at kigge den en gang, om den har 3, 4, 5, 6 vandhaner, eller hvad den har herovre. Den har i hvert fald et gult flag, og der er der godt nok en bønsdag eller et eller andet på vej op der. Jeg ved ikke helt, hvad det er for noget, men det må vi da lige prøve at se en gang. Jamen altså, det er da godt nok smukt det her. Prøv lige at se den der. Den kommer til at vokse hele vejen op til himlen, når vi får nogle af de store af dem nu. For filen da også, det er godt det her. Der er godt nok fyldt med peppers her. Vi har allerede 1000 igen. Jausa, nu går man da altså til at gå hurtigt, venner. Nu kommer det altså til at gå hurtigt. Jeg tænker, nu når det går så hurtigt med at samle dem her sammen, så skulle vi måske lige samle lidt sammen til
Til ja, nu har vi godt nok næsten 10.000, fordi jeg lige sad og faldt i staver et øjeblik. Så vi kan enten få den der lige om lidt, eller vi kan købe to af dem her. Ved du hvad? Jeg tror, jeg køber to af dem her, fordi hvorfor ikke? Altså, dem skal vi da have to af. Så får vi da i hvert fald 260 peberfrugter mere per femte sekund. Det er da lækkert. Det er da så lækkert, som det overhovedet kan blive, altså. Det skulle da lige være, hvis man kunne få endnu mere. Ej, hvor er de smukke, de derovre. Og prøv at se, hvordan vi bare sprøjter peberfrugter ud over det hele nu. Prøv at se, vi er allerede 2200 peberfrugter igen, mand. Jamen altså, hvor er det herligt. Jeg elsker det her. Det er sindssygt fedt. Og med den hastighed, vi er på nu, så kunne jeg jo godt fristes til at prøve at se den bedste over til 16.000. Det kunne jeg altså godt. Den giver jo 200 hver tredje sekund, så den skal vi da se lige om lidt, ikke? Også lad os da lige flux for at spare det sammen. Så er vi da altså næsten. Så jeg er klar til at købe den her. Lad os prøve at se. Yes. Så har vi altså købt en af dem her, og jeg er sikker på, at den er kongegod, altså. Nu skal jeg bare lige prøve at se her. Hvor er Bashemann henne? Åh, den er dernede. Prøv at se, hvor mange flag den har. Altså, vi ved, når den har så mange flag, så må den være god. Det er jo normalt antallet af flag, man måler på herinde. Jo flere flag, jo bedre tingeling har man her. Eller hvad det nu er for noget. Lad os prøve at se en gang. Jamen, er den ikke flot? Alle de flag der, og jeg ved ikke rigtig, hvad der er sket med den plante der. Om det er en stor snegl, der rent faktisk er ved i gang med at grave sig ned eller op, eller hvad det er. Det skal jeg ikke kunne sige. I hvert fald føler jeg lidt, at den plante herover, den har lidt mere charme, end den derover den har. Så det er... Ja, det er noget værre noget, venner. Det er det altså. Men med den mængde peberfrugter, vi rent faktisk høster i sekundet lige nu, der tænker jeg, det ikke er helt urimeligt, at vi faktisk lige napper en mere af dem der lige om lidt. Sådan er det, så tager vi lige en mere. Jamen altså, nu bliver vi jo altså så stinkende rige, prøv at se en gang. Ej, det er 8 flag allerede lige der. Ej, men det er lækker. Det ser ud som om, at når man når 24.000 pepper, så løber man tør for plads, så skal man altså købe nøgle mere. Lad os prøve at se, nu har vi lige købt en nøgle ud af to. Jeg har rent faktisk også købt nogle flere af dem her. Jeg tror faktisk, at jeg får over 1.000 med peberfrugter. Sådan lige hver tredje sekund i hvert fald. Lad os se, vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det er jo i hvert fald... 1.000 hver tredje sekund, vi får her. Og det er jo altså ikke helt dårligt, må man sige. Og det betyder også, at vi køber nøglen. Den næste nøgle lige om lidt, venner. Så er vi der altså igen, venner, og vi køber den der. Så har vi altså to, og så kan vi snakke med Bassemann her. Level completed. Og hvad betyder det så? Kommer vi så til... det er level 2. Det er bedstemors hus, det her. Hej, bedstemors hus. Nå, så det gælder om at komme til et nyt level hele tiden. Så nu besøger vi bedstemor. Hvad skal vi... Har vi så slet ikke nogen peberfrugter her? 50 kager. Oh my god, venner. Jeg skal da have 50 kager. Kan du da lige trykke på den her, du? Jamen, bedstemor da. Jeg har trykket 50 gange, ved du hvad? Så får jeg da lige... 6 kager hver 9. sekund. Det var godt nok ikke meget, må man sige. Men lad os lige prøve at se, hvordan Los Kagefabrikker ser ud herinde hos bedstemor. Fordi bedstemor, hun bor altså derinde, åbenbart. Og hun gør så meget i kager. Men hvor er hendes kageri henne? Lad os lige prøve at se en gang. Er det der? Nå, det er en kæmpe ovn. Hun laver kager herinde. Okay. Fair nok, men det går meget langsomt med den ovn. Det kan jeg godt se på det hele. Vi er da selvfølgelig nødt til at have en noget mere voldsom ovn, hvis det her nogensinde skal lykkes. Det er da helt 100 peber. Den der giver 80 kager, for eksempel. Der er også noget vej op, må man sige. Og du skal have, jeg ved ikke, hvor mange nøgler. Det er da godt nok vildt. Den her, den giver 11 kager. Ja. Og den her over, den her giver 33 kager. Hvert 5,5 sekund. Hvor meget kan vi spamme den her? Ja, jeg føler lidt, at vi er sådan lidt af havnet superdagen her. Vi er rent faktisk lidt tvunget til at prøve at opgradere den her lidt i starten. Fordi bedstemors ovne, de i starten, jamen, de er altså bare ikke gode. De laver altså ikke mange kager. Det er på er det altså ikke godt, du. Altså, de kager der, de skal direkte ned i mausen, du. Altså, de skal simpelthen ikke ligge over i ovnen, du. Altså, der er bedstemor. Nu må du altså lige spænde dig lidt an her. Så jeg tænker lige... jeg får købt alle de første skraldovne, og så må vi ligesom se, hvor vi står bagefter. Så har jeg simpelthen købt alle de ovne, vi overhovedet kan købe dem. Skal vi se, hvor mange af bedstemors ovne, vi kan købe? Jeg er lidt i tvivl om, hvor mange jeg rent faktisk købt. Så vi har... okay, der er godt nok mange. Jeg tror faktisk, det er præcis lige så mange som før. Der er nok 10 ovne her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9 og 10. Det var altså 10 ovne, det vil sige, at vi genererer jo så 60 kager hvert
9. sekund. Og det giver os jo altså en god grobund for rent faktisk at komme op med den her. Den koster 360 kager. Men så får vi altså også 11 ekstra kager. Det skal vi da have, mand! Det skal vi da have, mand! Jeg elsker kager! Sådan. Så er der altså en kageovn til Alien Gaming her. En kageovn. En hurtigere kageovn. Hvordan ser den hurtigere kageovn? Det er en kagebod! Jausa, prøv lige at se den her. Det er godt nok en fin kagebod, du. Så der bliver altså slynget kager over disken her. Åbenbart. Så kan man så sidde her og så kaste sin kager ud i kæften på dem, der vil købe den. Ja, undskyld, sprog. Nu nærmer vi os altså, venner. Vi har næsten 4.160 kager. Og så kan vi altså købe den her ovn, som laver 80 kager hver 4 sekund. Og jeg tænker, den bliver vi altså rigtig glad for. Det tror jeg, vi gør. Men der sker også det her med, at der er nogen ovn... Nu køber lige den her. Der er nogen ovne, som rent faktisk... For eksempel den næste her, ikke? Den koster 6.000. Den genererer så 140 kager hver 18. sekund. Det var for meget kage for spillet der. Det crashede lige. Jamen, det kan da godt være, at jeg er lige kommet ind igen. Det kan da godt være, at bedstemors kageovn her, den slet ikke... Den er dårlig. Det kan godt være, den er dårlig. Det kan være en defekt. Det kan være, den laver en kortslutning i hele kagesystemet, hvis vi køber den igen. Lad os da lige købe den igen, så må vi da lige se, om spillet crasher igen. Kan vi lige se, det er den kageovn. Er det en kageovn, den der? Det er det altså. Det er åbenbart den her, der fik spillet til at crashe. Jeg skal heller ikke kunne sige, det ligner umiddelbart ikke en ovn på nogen som helst parameter, vil jeg sige. Så det, jeg ved ikke rigtigt, hvad det er for noget. Om det er om den hiver kager hjem fra en anden dimension, eller hvad filen den har gang i. Anyways, lad os prøve at se. Vi har de her med lang løbetid på, men til gengæld, så giver de også ret meget kage. Altså, men den her over, ikke? Den giver så... Den koster, hvad er det, 6, 12, 18, 4... Den her koster næsten 4 gange så meget, som den derovre. Men den er ikke 4 gange så hurtig. Men nu køber jeg altså bare kager en masse ved den her, for det er som om, at det bare bliver spødt og kager ud lige nu. Okay, også køb den her over. Jeg kan også købe den her over nu, men ved du hvad? Altså, der skal der bare købes kager. Det skal der da. Lad os prøve at se. Hvad er det, vi har købt nu? Vi har købt nogle flere ting, og vi tjener jo vold mange kager lige nu. Og det er jo altså virkelig godt tilfreds med den her over. Det er jo også kage... Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Den laver kager. Men den laver kager. Det er simpelthen så fjollet, det her. Det er simpelthen så fjollet. Jamen altså, det er simpelthen fjollet. Nu har vi simpelthen bygget så mange af dem her, vi overhovedet kan sætte ud til. Der står maximum build generators af dem her, selvom der godt nok er en knap her. Det forvirrer mig lidt. Lad os lige prøve igen. Jeg ved ikke helt, hvad der sker her, men det ser ud som om den der, den er gone. Den her, den er der heller ikke mere lige nu. Og så kan vi jo prøve med den her over lige om lidt, når vi har nok kajer af dem. Vi kan uden bare lige tage et kig nedad her og se, om vi rent faktisk har fyldt den max ud. Det er lidt i tvivl om vi har. Den der over, dem kan man ikke købe så mange af, men den her, den er fuldstændig fyldt ud. Så der er der måske noget om snakken, altså. Vi kan jo altså købe den her kagemaskine igen her. Så nu har vi altså to af dem, som rent faktisk giver os 80 kager hver 4 sekund. Altså, den spytter jo simpelthen kage ud, den her. Og det skal man altså ikke være bleg for. Altså, hvis man lige åbner gifleknaskerne en gang, og der bare bliver spyttet kager ind. Godt være, det sidder lidt på sydbenene, men en kage, han kage. Hvad er det, man siger? En kage om dagen holder bukserne for bagen, eller sådan noget. Man får aldrig bukserne på igen, når de først kommer af. Så står man ved med alle de kager. I don't even know. Kan vi købe den der igen? Eller er den bare bugt? I don't even know, man. Men venner, hvis vi skal få endnu flere kager i Minecraft, så kan du give den her video et kæmpe kage-like og peberfrugte-like, fordi så ved jeg, at du synes, det er fedt, når vi har peberfrugter og kager i Minecraft. Ja. Vi ses, venner. Hej, hej.